live. Hey, fantastisk. Nå, jamen, så ser vi, hvad der så sker. Der står jeg live, og min harmonika ser ud til at vende rigtigt. Der er tre. Jeg kunne ikke få det til at virke på YouTube. Så tænkte jeg, nu havde jeg jo lige bestemt, at jeg skulle spille fra bålhytten, så det skulle altså bare prøves. Og jeg sidder bare her, og jeg startede den klokken 9, så der er bare dejligt varmt heroppe. Så nu spiller jeg bare noget, ja, lidt musik. Så må vi se, hvordan det går herfra. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kan se af kommentarer, og jeg kan bare se, at der er tre lige nu, og jeg kan se, at Hanne har skrevet hej. Så hej. Vi ser, hvad der sker her i det her. Med. Hej, velkommen til alle sammen. Jeg ville have været over på YouTube, men jeg kunne ikke få det til at fungere sammen med min mobil. Og det er noget med abonnenter og alt muligt. Men jeg troede, jeg havde lavet en test i går, og der virkede det. Så tænkte jeg, det skal da prøves. Men ved I hvad? Det virker her på Facebook, og så er det lige møg. Så nu er her lige lidt frokost, instrumental musik med bål og fugle. Og jeg har også en humlebi, der kommer ind imellem, fordi den leder efter et sted, den kan være. Men velkommen til alle sammen. Thank you.
Hvor hyggeligt. Nu skal vi prøve. Det her, det er jo noget af et forsøg, fordi det er jo telefonen, der står. Og så har jeg købt sådan en lille mikrofon til at sætte på min telefon. Så nu prøver jeg at gøre sådan, der ikke er så meget lyd på harmonikaen, hvis man kan sige, at man ikke har lyd på harmonikaen. Og så prøver jeg lige, om jeg kan synge. Så er jeg ret spændt på, om jeg kan dæmpe harmonikaen så meget, så I kan høre, hvad jeg synger. Vi skal prøve at komme i en grøn lund, og I er meget velkommen til at synge med derhjemme. Velkommen i den grønne lund, hvor fuglerne er din sunge. Helt og skal den danske mund, til sanger og en tunge. Kammeren vi får ret på gang til landet. For hvad vi fattes først og sidst, lykke ej så ganske, men lidt op både her og hit, vi er de ægte danske. Her om sammen sin lille fod, og syd vores gamle spanke, og søn vi er at lægge skud, og hele forrøves tanke. Hvor i vores skjold er hjertet tæt om sætte. Den førte vi fra ingen ånd, og ingen have kære. Hver fuld må synge med sit nær, hvor livet skal vi skønne. Var uden samfundslivet skønne, velkommen i det grønne. Hvordan, jeg ved godt, at nu vi har, altså det er telefonen, og det er unplugged og sådan nogle ting, men kunne I høre noget af det, jeg sang? Eller var det meget utydeligt? Det er jo nok et spørgsmål om at lære, hvordan man lige får de her ting til at hænge sammen. Nu sætter vi fuld power på det her dyr igen. Og så spiller jeg lige et nummer. Thank you.
se Sanne, du også kom forbi. Velkommen til. Ellers så, jeg når ikke at læse, hvad der står, fordi min chat heroppe, der er en linje. Så når jeg kigger på noderen og kigger op, så har den næsten skrevet, hvis det er, at I skriver derinde. Men det er super fint, I skriver. Jeg skal nok læse det hele bagefter. Så, og I har lyd på ude ved jer, og det er sådan set det vigtigste. Og så spiller jeg bare lidt musik, og så stopper jeg her lige lidt i 12. Jeg ved, der er nogen, der skal videre. Og det skal I have lov til. Gang her i bålet, kunne jeg høre. Nå, vi prøver lige at lave et nummer med sang igen, og så se, hvordan det bliver. Og jeg slår igen lige lidt af det her fra. Det var godt nok lidt voldsomt, det der. Vi prøver lige den her lidt enklere. Man skal vende sig til det. I hvert fald jeg skal her, hvor jeg sidder. Jeg er vant til at have meget mere lyd i ørerne, på en anden måde i hvert fald. Men det er meget hyggeligt, det her, synes jeg. Jeg håber også, I kan lide det. Grøft, og se dig omkring. Se hvordan livet leves i hver lille ting. Vend dit blik op mod himlen og mærk hvad der sker. Du får ro i din sjæl. Kan du ønske dig mere? Læg dig ud i en båd midt på bølgen den blå. Ud med snøren og vend sig, til fisken står på. Ro din fangst ind på stranden og tænd dig et bål. Lad din fisk nyde en dram, velbekomme og skud. Smæk en pil på din bue og send den afsted. Bag de blå horisonter vil pilen stå. Måske rammer du lækken, måske ikke, hvem ved. Spænd din bue igen, send en ny pil afsted. Flyv afsted på din vinge, mod ukendte mål. Giv en skær til den mand, der har skoen så.
kommer altid igen. Hvad du tror, kan du give, får du mere. Kan du ej finde hvile og falde til ro? Er dit sind som en vild fugl, så sæt aldrig i bo. For dit liv bliver en plage for dig og din liv. Det er synd for din mage og synd for din liv. Gå en tur ned til havet en efterårsdag, når det tordner og bruser i hvert bølgeslag. Vend din snude mod vinden og snus kraftigt ind. Gamle ven, dine sover fornæder dit sind. Hej Lasse. Tak skal du have. Det er første gang, jeg prøver det her. Jeg har en lille mikrofon, der er sat ekstra på min mobil. Og så, når jeg synger, så prøver jeg at slå. Jeg kalder det halvbasser, men det er ikke sikkert, det hedder halvbasser. Men jeg prøver at slå noget af lyden fra. Og når jeg så spiller almindeligt, så bliver det sådan her, som jeg gør nu. Tak fordi du kigger med. Altså tak, at lyden den passer godt. Det er dejligt. Og nu er det jo unplugged. Og hej Nina. Dejligt, du også har lyst til at kigge med. Og jeg tror også, jeg så Linde. Nå, nu er der lige en masse valseinstrumentale numre. Der er rigtig meget uden sang i dag. Og det er det, at når jeg laver heroppe fra bålhytten, så bliver det rigtig meget uden sang. Fordi det er lige med at finde balancen i den der. Hvordan jeg overdøver en harmonika, det er ikke altid så nemt. Men nu kommer der i hvert fald nogle tre valsestykker. Thank you.
valsene. Det er simpelthen testen på den mikrofon, jeg har købt til min mobiltelefon. Så det er min mobiltelefon og en lille mikrofon, der står op til. Og nu prøver jeg lige et nummer mere med sang. Og der slår jeg lidt fra på harmonikaen. Så ser vi, om det virker, og om man kan høre ordentligt det, jeg synger. Jeg glæder mig i hvert fald til at se videoen bagefter og se, hvordan at lyden har været. Jeg gerne går, jeg kommer mod mig. En lille pige, en yndig unge på 5-6 år. Hun har violer i sine hænder. Den største hilsen fra vores mund. Hun møder mig som en ven, hun kender. Og står og siger så tillidsfuld. Hun spørger mig barnligt, om jeg vil have det, for hun har plukket, hvad hun kunne nå. Og hvis jeg vil have, jeg bare tage det, siger hendes øjne, så stor og blå. Så blodlingene har ingen givet mig, som denne hånd med et første vår. Så er hun den dybe, en silkebånd til sit dyne mig.
Tusind tak. Det er rigtig dejligt, at I synes, lyden er fin. Det er jo altid lidt spændende, når man investerer i nye ting. Og når man så er vant til at have en anden lyd inde i ørerne eller i hovedet, så er det jo sin sag at så sætte sig og bare tænde telefonen. Nå, jeg vil lige spille et enkelt nummer mere, så vil jeg slut for nu. Men på søndag kl. 14, der spiller jeg noget eftermiddagsmusik igen. Og hvem ved, det kan jo også være, at jeg sniger mig heroppe i bolighytten en anden dag. Men indtil videre, så lige et nummer mere, og så kan det være, at vi ses på søndag kl. 14. Jeg slutter for nu, men på søndag kl. 14, så er der igen musik på kanalen her. Tak fordi I havde lyst til at være med til at afprøve den her nye mikrofon og telefonen, og det er totalt unplugged med bål, der har... Jeg startede med at tænde kl. 9, så her er dejligt lunt her, hvor jeg sidder. Og jeg beklager, hvis jeg sådan indimellem har virket fraværende, kigget op og kigget rundt, men der er jo fugle, og der er andre lyde, end det, at man er vant til, når man sidder inde i havestuen. Og sådan er det. Og det er det, der er charmen ved at sidde herude. Vi ses igen en anden gang. Hej hej.